Velkommen, og jeg forstyrrer jer, mens I spiser. Lad være med at smaske for meget, og gem lidt mad til mig. Er det ikke aftale? Jeg hedder Christian Lærke, jeg er direktør for Danske Arkitektvirksomheder. Vi er branche- og arbejdsgiverforening for arkitektvirksomhederne. 760 af slagsen. Lige fra halvdelen af vores medlemmer har ingen ansatte. Det er dem, der arbejder lokalt. Det kan være her på Bornholm. Der er nu ikke mange, der byder fremmede arkitekter velkommen, der er bringet af slagsen på øen. Og så til landets største arkitektvirksomheder med over 300 ansatte, der arbejder over hele verden. Vi har en høj selvopfattelse, god selvopfattelse i vores erhverv, i vores branche og i vores stand. Vores vision er, at verden har brug for danske arkitekter. Vi har en undertitel, vi bygger bedre liv. Og det er meget kendetegnende for vores medlemmer, at de faktisk tror på, at verden bliver bedre, hvis man bruger arkitekter, og især selvfølgelig, hvis man bruger danske arkitekter. Det er det, som vi som forening skal kæmpe for, både er muligt i Danmark og internationalt. Det er en lille branche, som sagt, 760 medlemsvirksomheder har vi, samlet omsætning omkring 4 milliarder, samlet eksport omkring 500 millioner. Det siger sig selv, at arkitekt, erhvervets produktion kan ikke redde dansk økonomi. Vi kan måske redde hele verden, fordi at verden bliver et bedre sted, hvis danske arkitekter virkelig tager handsken op og får plads til at arbejde på. Men vi kan ikke alene redde dansk økonomi. Vi har brug for gode rammebetingelser her i landet. Mange af dem er de samme rammebetingelser, som andre erhverv udfoldes under. Det kan være uddannelse, det kan være skat, det kan være generelle erhvervsvilkår. Men vi er en væsentlig del af byggeriet. Vi er afhængige af god byggepolitik. Lige nu er der ny byggepolitik på vej her i landet. Den glæder vi os til at få indflydelse på. Der er en ny arkitekturpolitik på vej. Den glæder vi os også til at få indflydelse på. Men de to politikker skal hænge sammen. På en eller anden måde nytter det ikke at have en arkitekturpolitik, hvis den ikke er forpligtende for dem, der bygger. Ellers så bliver det bare en skøn politik, vi kan tage ned fra regionen og bladre i sig, hvor det dejlige arkitektur, hvor var det dejligt, som det var i gamle dage, og måske kan blive i fremtiden. Hvis ikke de, der bygger, reelt bliver forpligtet af arkitekturpolitik, så bliver det det værste skidt. Det bliver den laveste pris, som kommer til at kendetegne vores byggeri. Hvad er det så, vi i særlig grad håber på omkring byggepolitikken? Tag fat på det udbudshelvede, som kendetegner vores byggeri. Jeg tror i det hele taget offentlig byggeri eller offentlig udbud over en bred kamp trænger til at fyre alle økonomer og jurister, der fyrede jeg også mig selv med det, men se og kigge på, hvad skaber værdi for vores samfund. Det er ikke alle paragrafferne, det er ikke alle de måder, vi forsøger at undgå risici på. Vi skal gå efter, at det her samfund er kendetegnet af høj kvalitet. Hvad skaber værdi for befolkningen, for samfundet, for udviklingen? Hvis vi kendetegner og fokuserer på den høje kvalitet og værdiskabelsen, så er der også plads til os endnu stærkere ude i verden. Arkitekter hjælper også andre med at komme ud i verden. Når danske arkitekter arbejder i udlandet, så får vi også markedsført danske værdier derude. De principper, demokratiske, vores velfærdssamfund, bliver solgt gennem dansk arkitektur i udlandet, og så finder vi også vejen for eksport af mange andre tjenesteydelser, produkter, designermøbler, byggematerialer osv. Sørg for, at vi har gode rammebetingelser. Arkitekter vil gerne redde verden. Vi tror, vi kan det, men vi har også brug for andre. Tak skal I have.